perfekt. Der er buksevand, hvis biler klapper. Nu så er vi der fandme nede. Væk. Ja, der er skot her med spiler. Nu lige nu. Ja, den er flad. Ja, den er meget flad, den der. Jeg har også en mere rund en til lens. Ja, vi kan gå rigtig højt.